Der sker jo det, at Troelses kone ringer til mig og siger, at Troels er sådan lidt uligevægtig, og vi skal lige passe på ham på turnéen. Og det er fint, det vil vi gerne gøre, og det fortæller så videre til Chris, som så fortæller det videre til Peter, som så kører videre. Og så er det rygtes i hele branchen, at Troels, han er selvmordstruet. Hvis man er selvmordstruet, det taler af et af de farligste arbejdspladser, der findes. Den er helt gal. Altså, jeg tror, der er alle alarmklokker bimler, og han er selvmordstruet. Jeg har købt kondomer. Jeg har købt kondomer og alt muligt. De skal bruges. Vi skal nok få dem brugt. Godt. Nå, skal ud og køre dig. Du har heller ikke sagt, at han er selvmordstruet. Hvad? Du har ikke sagt, at han var selvmordstruet. Nej. Nå, fint. Det er bare det er noget, der er en klage at komme med, ikke? Ja, det ville da være dumt at sige. Ja, det er rigtig dumt at sige. Hvad så med stykket? Skal vi... Dropper vi det, eller? Men nej, for satan da. Nej. Nej, vi spiller. Regnskabets time er kommet. Træk, vi